Hver dag kører 100.000 vis af danskere på arbejde, på besøg eller på ferie. Vi mærker alle sammen, hvordan trængselen ind og ud af de store byer vokser. Og mange af os vil gerne køre mere klimavenligt. Hvis vi skal have endnu flere til at vælge toget, er det helt nødvendigt, at jernbanen bliver ført ind i det 21. århundrede. Det vil sige med digitale signaler, eldrevne tog og flere afgange til tiden. Mit navn er Søren Bøjsen, og jeg vil fortælle jer om, hvordan vi i Banedanmark er i fuld gang med et af Danmarks historiens største omlægningsprojekter. At gøre jernbanen mere digital og Danmark mere bæredygtigt. Mange steder i Danmark styrer vi stadig jernbanen med meget forskellige gamle og slidte systemer, som er skyld i signalfejl og forsinkelser. Det er vi ved at lave om på. De gamle signalanlæg skal vedligeholdes, og der skal skaffes reservedele. Det kræver stor ekspertise. Men vi slækker aldrig en eneste millimeter på sikkerheden. Og derfor må vi nogle gange ændre togdriften, når de gamle signaler svigter, og vi må sende teknikere ud. Med det nye digitale signalsystem skal vi slet ikke bruge lyssignaler. I stedet opstiller vi topmoderne IT-teknologi langs sporet, som kommunikerer direkte med togets styresystem. Dermed kan vi langt hurtigere omdirigere og genoprette trafikken, hvis der skulle opstå et problem et sted på banen. Det er en vanskelig og kompliceret opgave at bygge fremtidens effektive signalsystem ind i hele Danmarks jernbanenet. For det skal jo også indbygges i alle togtyper, som kører på det. Selv togsæt, som er 30 år gamle. Og alt skal testes og dobbelttjekkes, før togene kommer ud at rulle. Og så skal lokomotivførerne, trafiklederne og vedligeholdelsespersonalet uddannes i at bruge og køre med det nye system. Det har taget længere tid at gøre systemet klar til brug, end vi håbede. Meget driller undervejs, når vi installerer og tester det hele. Både i vores testlaboratorie og på skinnerne. Og mens vi ruller de nye signaler ud, skal vi jo vedligeholde de gamle og hele baneanlægget, så der kan køre tog hver eneste dag. Det kræver stadig flere års hårdt arbejde, inden alt er på plads. Men vi er i fuld gang med at tage Danmarks nye digitale signalsystem i brug og skabe fremtidens bæredygtige jernbane.